lige skal man det kælder. Oh my fucking god. Jeg håber, jeg får en fin lobby nu. 26 point starter af det her game på. Ej, mere. Ja, get it. Jeg har skidt på alle sammen, 20-bøn. Nu er du bare gørende på det der. Jeg troede, du var Mads. Ej. Ja, men de skal vælge. Hvad? Hallo? Haldet? Hallo? Det er chill, det er lidt andet, der er dine på dine. Skal jeg blive med dig? Ja. Og de vinder. Der er ikke noget hvide derude. Jeg tror ikke engang, at du tror jeg. Nej, det tror jeg heller ikke. Du skal bare presse, altså blive ved med at spray. Så husk din bouncer eller grappler for at komme ned. Nice, man. Det er stadig 400 wood. 39 bells nu. Han er basically siphon, gætter jeg til. Du suffocater ham bare. Hvor er det godt. Nice. Hvor er du fucking god, man. Another day. Ej, fuck, hvor er det godt spillet, det der med. Så render han rundt dernede, bliver bare kvalt.